Her for nylig, der havnede jeg i en meget penibel situation. Nede i Føtex, der stod en unge foran mig i køen, der larmede helt utilgiveligt og lossede til min vogn og rev poser ned fra hylderne og råbte og skreg og var, som det hedder på et skib, ikke under kommando. Og der var ikke nogen, der sagde noget, og jeg stod også og ventede rimelig længe, og så til sidst siger jeg helt stilfærdigt, hey, Pinocchio, kan du ikke lige få styr på trådene, altså. Tog det ben ned, ikke? Og han fortsætter, råber og skriger og gør ved, og til sidst der siger jeg, altså, gider du ikke godt lukke røven i Føtex? Nå. Og så bliver der ro på sættet. Og knægten vender sig om, og det er først her, jeg lægger mærke til, at han er altså mørkere i huden end mig. Ja, det var jo ikke så godt. Nej, fordi så har jeg jo pludselig begået en forbrydelse, fordi jeg kom jo med det, jeg troede var en reprimande om støjniveau og gensidig hensyntagen til andre mennesker, men fordi den rammer en anden pigment end min, så sker der en kemisk proces med replikken, der omdanner den til det, der hedder glødende racisme. Ja, pludselig dumpede der en hvid spids hætte ned på mit hoved. Jeg fik et brændende kors i hånden, stor grøn jakke på, et armbind, store militærstøvler, et lille overskæg. Alt det her. I hvert fald ifølge drengens mor, som gav mig det, der på gammel dansk vel bedst beskrives som et fur. En ung kvinde med tørklæde om håret blev pisseaggressiv, vender sig om og siger til ham, hvad sker der for din møgsvin, du er måske racist? Nej, du godeste nej, jo flere jo bedre, kom en som alle, stor familie, kæmpe krammer. Bare luk røven i Føtex. Det var det eneste, jeg sagde. Sagde jeg noget om din race, eller din baggrund, eller dit land? Ikke rigtigt, vel? Nej, det mente jeg heller ikke. Men nu hvor vi er blevet uvenner, må jeg så ikke have lov til at sige til dig, at du har det grimmeste tørklæde, jeg har set i mit liv. Men uden at jeg tramper på din religion, eller det faktum, at du går med tørklæde, det har jeg stor respekt for. Jeg har bare ingen respekt for dit tørklæde. Det ligner, det er lavet af to spastikker, der har lavet kartoffeltryk ind, til de gav op og brækkede sig over deres resultat, og så har de foræret det til dig. Det er det grimmeste stykke stof, jeg har set i mit liv, men jeg er taknemmelig over, at du har det på, for dit hår ser også ud til at være ægel herfra, hvor jeg står. Men du må ikke misforstå mig. Det er kun din tøjstil, jeg angriber. Det gør jeg så også med fuld skrald, for du er det grimmeste menneske, jeg har set i mit liv. Men det er intet med dig som person at gøre. Det må du forstå. Det er, du er lige så meget værd som mig som menneske. Du er blot langt grimmere end mig, og med grimmere accessories. Og jeg er ikke selv for godt kørende til at starte med. Så du kan nok se, du på afveje, men du er et dejligt menneske. Du er velkommen i Danmark, og luk din fede røv i Føtex. Kan du se forskellige emner i forskellige kasser? Men vi skal lige passe på, at det ikke begynder at skvulpe over hinanden. For så bliver det svært at føre en samtale til sidst. Jeg er så pissetræt, at jeg skal gå rundt på listetog, fordi jeg er født som hvid. Det er altså ikke noget, jeg selv har valgt. Psykotræt af, at jeg skal have dårlig samvittighed over en farve. Jeg er blevet hvid, bevares. Jeg har ikke selv valgt det. Og det er en fucking farve. Vi har forskellige farver alle sammen. Og hvad så? Vi er mennesker alligevel. Men jeg har ikke de samme rettigheder. Jeg må ikke sige de samme ting, fordi jeg ved. Skal jeg holde lidt igen? Gud fandme er der ej. Hvis du er en sort mand, så må du gerne rejse dig og stille dig op på bordet og sige, I'm black, I'm proud. Det er der ingen, der tager anstød af. Tværtimod sidder alle de hvide og klapper i hænder og siger, sådan skal det lyde. Det er rigtig flot. Ja, op og dans. Sådan skal det være. Ja, slå på trummen. Selvforståelse er rigtig flot. Men hvis jeg nu gik ind og startede mit show med at sige, god aften, jeg er stolt af at være hvid, så har det lidt en anden klang over sig. Men hvorfor? Jeg har ikke sagt, at jeg synes, jeg var hævet over andre. Jeg er altså nu bare en gang tilfældigvis ved fødslen gået hen og blevet hvid. Skal jeg så skamme mig resten af livet? Eller må jeg også have lov at være stolt af, hvem fanden jeg er? Jeg har haft agtige krydderen til at fylde 18 år, nu jeg er omsider ved at være hvid, men jeg har lov at fejre det. Må jeg lige være her? Jeg er psykotræt af, at jeg skal have dårlig samvittighed over noget, jeg ikke har gjort. Mit eget Dannebrogsflag har fået dårligt ry rundt om i verden. Ikke? Sikkert på grund af de der Mohammed-tegninger. Det vil skide på de der tegninger. Jeg synes, de var latterlige. Men du kan godt brænde mit flag. Jeg er pisse lige glad. Jeg har et nyt et her. Vupti. Brænd det. Det er super. Men du får ikke mig til at lægge flaget fra mig. Jeg vil skide på, om du tror, jeg sympatiserer med det. Fuck, hvad du tror. Jeg ved, hvad jeg mener. Så jeg er ikke sådan en af de der svage pisser, der lægger mit flag på hylden. Så finder det frem, når vi vinder EM i fodbold. Så så bliver der ballade, så må det ind under sengen. Ikke mig. Jeg går med min rød-hvide farve hver eneste dag. Et eller andet sted på kroppen. Og hvis I ikke tror mig, kan I komme op og pille det her af.